JNA-stadion, det der også hedder Hærens Stadion, som til daglig huser første divisionsklubben Partizan Beograd, til landskamp, olympisk landskamp mellem Danmark, som står til venstre i hvide trøjer og røde bukser, og Jugoslavien. Noget af en nøglekamp i den danske kvalifikationsgruppe til de olympiske lege, som samtidig er en kvalifikationsgruppe i kampen om Europamesterskabet for landshold under 21 år. Vi skal lige have de to nationalmelodier. Går ud fra, at det først bliver den danske. Så er det et land, ja. Ja, sjældent, men det er egentlig ganske herligt at få alle vers fra Der er et yndigt land, og så den jugoslaviske. Det er ikke fordi interessen er så voldsomt stor blandt de jugoslaviske fodboldtilhængere omkring denne kamp. Her er vel på dette stadion med plads til små 81.000 tilskuere, er her vel ikke meget mere end en 500-600. Her har de kampens dommertrio, som er italiensk dommer Pierluigi Magni, HF, og den jugoslaviske anfører var Vladimir Jugovic, der kommer fra Røde Stjerne, naboklubben her til Partizan Beograd. Her har det jugoslaviske hold. Den ældste spiller og også anfører og mest rutineret i international sammenhæng er nummer 4, Vladimir Jugovic. Han spillede hele kampen for Røde Stjerne, da de mødte Bayern München i semifinalen i
Europa-turneringen for mesterhold. Den kamp, som Røde Stjerne klarede 2-2 i, og dermed kvalificerede sig til finalen. Der er 2 andre spillere fra Røde Stjerne. Målmanden Milojevic, som er reservemålmand hos Røde Stjerne, var ikke med mod Bayern München. Og derudover også nummer 7, Vladan Lukic, også på reservebænken mod Bayern München. Her har de det danske hold, som rummer 2 ændringer i forhold til det hold, der for 14 dage siden vandt med 7-0 over San Marino. Også i denne gruppe. Nummer 8, Morten Vikhorst fra Lyngby er kommet med. Og nummer 3, Sten Nedergaard, som var skadet. Han kommer fra OB. Han var skadet og var ikke med i den første kamp. Eller i kampen mod San Marino. Første halvleg i gang. Og danskerne altså i hvide trøjer og røde bukser. En nøglekamp i denne kvalifikationsgruppe, hvor Danmark er ubesejret efter de 3 første kampe. Vandt mod Jugoslavien på hjemmebane i november måned med 3-0 på 2 mål af Miklos Molnar og 1 mål af Peter Møller. Og så slået San Marino 3-0 på udebane og 7-0 for små 14 dage siden på hjemmebane. Så Danmark har altså 3 sejre i 3 kampe og en top-not målscorer som 13-0. Og det er ganske interessant ved denne kamp, at det er simpelthen omvendte foretegn fra det, vi får set i morgen, når Danmarks A-hold og Jugoslaviens A-hold mødes på nabobanen. Det er et skud af nummer 9, Stoljkovic. For her er det jugoslaverne, der skal frem på banen. I morgen er det jugoslaverne, der er de ubesejrede, og danskerne, der skal frem på banen. Og det ser godt ud for de danske kvalifikationsmuligheder til en kvartfinale om Europamesterskabet for U21-landshold, og hvad der måske er nok så væsentligt at få en af de 5-6 pladser, som bliver Europa til del ved de olympiske lege i Barcelona i 1992. Det er så afgjort den største internationale opgave for disse unge danskere, måske lige, hvis man ser bort fra nummer 7, Jens Madsen, der kommer fra Brøndby og var med i Brøndbys UEFA-kampe, kom ikke imod Roma i anden halvleg. Han har prøvet lidt af hver. En af de spillere, det var ham, der havde bolden der, en af de spillere, som de mange unge og rutinerede spillere skal læne deres hoved til. Også nummer 10 her, Per Fransen. En af 2 udlandsprofessionelle. Per Fransen spiller til daglig i den franske klub Lille. Den anden er nummer 9, Miklos Molnar, der spiller i Standard Liège i Belgien. Nummer 7, Jens Madsen fra Brøndby. Nummer 3 her er Sten Nedergaard. Og vi skal nok lige rette den holdopstilling, de så før, fordi det ser ikke ud som om Per Fransen er med. Jeg tror, det er Lars Jacobsen fra Næstved, der spiller med nummer 10 i stedet for Per Fransen. Per Fransen har længe døjet med en rygskade, som altså til syvende og sidst har forhindret ham i at deltage. Men her med nummer 10 hos jugoslaverne er det Vucevic. Målmand Niels Christian Jørgensen er lidt passiv i den situation. Men forsvaret, den danske forsvar, slap med strækken. Ja, den skruer væk fra målet. Den er svær for ham at nå ud til, hvor det skal være ret. Og det var nummer 11. Ilija Ivic, der fik muligheden. Det er altså 3 minutter. Udmærket dribling, det er nummer 7, Lukic. Og godt grebet ind af anfører Claus Thomsen, som
at manden, der ligger og styrer det danske forsvar, styrer også med succes i hvert fald imod San Marino. Den danske offside-taktik vil nok spille noget mere tilbage på banen, end man har set ham i tidligere kampe. Jugoslaverne er velkendte som hurtige spillere, teknisk begavede spillere. Jugoslavisk indkast er der fløjte for. Og så spiller de til at lægge mærke til Danmarks nummer 6, Michael Hansen, der kommer fra Silkeborg, hvor også træner Viggo Jensen har sin daglige touch. God defensiv på midtbanen og med en herlig sparketeknik. Og der brugte han den på en modstander. Et slags spidsbak. Nummer 10, Vucevic. Den farlige nummer 7, Lukic, der flakker, har udgangspunkt faktisk i venstre siden, men flakker i begge sider. Og han vogtes af Jakob Kjellberg. Nummer 11, Ivic. Det danske hold helst vil have forflyttet spillet langt frem på banen. Det er Miklos Molnar. Ja, han havde Peter Møller med inde på midten, men 2 mand. Stikker over bolden for ham, nummer 10, Vucevic. Han fører Jukovic. Og igen kommer Michael Hansen i vejen. Peter Møller taber bolden. Nummer 3, Novak. Og her har vi den til Lukic. Nummer 10, Lars Jakobsen altså. Og ikke Per Fransen. Det er ikke ret for det danske hold at skulle undvære en spiller som Per Fransen, som er en hurtig, begavet fodboldspiller. Samtidig også målfarlig. Nej. Sommer ham i hvert fald voldsomt, efter han har skiftet til Fransen. Og her er afløser nummer 10, Lars Jakobsen. Og en henstilling uden for billedet fra dommeren til Claus Thomsen. Han ikke at protestere. Novak. Jukovic. Og så Miklos Molnar. Så skal han have Peter Møller med. Han er alene foreløbig med 2 forsvarer. Miklos Molnar stadigvæk. Så bliver han væltet inde i feltet, men uden reaktion på dommer Pierluigi Magni. Så han er en målfarlig herre, Miklos Molnar, med en fortid i Hvidovre frem. Og nu i Standard Liège i Belgien, hvor han har lidt problemer med at tiltvinge sig en fasthold, til trods for, at han faktisk er holdets topscorer med 11 mål indtil nu. 5 landskampmål har han scoret i sine forløb i 8 U21 landskampe. Ja, Hansen får ikke pillet bolden fra Demir, nummer 8. Der til gengæld for frispark. Lukic igen i venstre side. Over for Sten Nedergaard.
Så kan vi være glade for, at den aflevering bliver så unøjagtig, men hvad med den her? Udmærket jugoslavisk spil. Og også udmærket trævlet op af Morten Vikos. Peter Møller. Lars Jacobsen. Med venstre side er Michael Hansen med. Lars Jacobsen. Jens Madsen. Og ikke det frispark, som danskerne troede, de skulle have til gengæld. For jugoslaverne. Novak, en af de spillere, som har hjemmebane her på Partizans bane. Kan man ikke stolt på det. Charlie afslutter. Han går væk fra bolden, hvis han måler der. Så kommer hjem med den først. Nederhold efter indkastet. Spillet fordi det kan være 10 minutter. Bolden er i luften. Og laver det der. Milojevic. Og Lars Jacobsen. Madsen. Godt gået med i venstre siden. Peter Møller inde på midten. Ja, det er han. Og 1-0 til Danmark her efter 11 minutter. Et herligt gennembrud venstre side af Morten Vikos. Perfekt udnyttet af Peter Møller. Hans 6. landskampmål i hans 4. landskamp. Det er faktisk den 4. landskamp, han scorer i træk. Hyggelig afslutter Peter Møller. Josten Molnar får æren for målet i højtaleren, men her kan de se, at det er nummer 11, Peter Møller, der skramler bolden over fejlen forbi Milojevic. 1-0 til Danmark efter 10 minutter. Det er til gengæld Molnar, der omfavner målscoreren. Men det er glimrende gennembrud i venstre side, og det er Morten Vikos. Slavisk småspil her, bliver trævlet op af nummer 7, Jens Madsen. Målmand lidt Christian Jørgensen. Bare 20 år, men fast målmand i Superligaen hos HB. Martin Vucevic. Molnar fremsvinger kampens første hjørnespark, som hans oppasser Englaro sparket over linjen til. Men en herlig dansk start for både holdet og Peter Møller. Og frisparket af Peter Frank, der kommer fra KB. Sparker vældig godt med venstre ben, hvilket han beviste mod San Marino med et flot afsluttende mål. Og så får overliggeren denne gang fra nummer 4, Jakob Kjeldberg, der altid er med fremme i fodboldsituationer.
scorede også imod San Marino og netop på hovedstød efter et hjørnespark. Og siger Jakob Kjeldberg. Nummer 3 der, sen Nedergaard. Dansk frispark. Nummer 2 Englaro. Nummer 9 Stolkovic. Og så mulighed for anfører Jugovic. Og skud, det er nummer 10. Vucevic. Han er udmærket for påpasseligt dansk forsvarsspillende situation. Tvinger ham til at skyde udefra. Molnar laver frispark. Det bliver sandelig også dramatiseret noget af slavernes Englaro. Lukic nummer 7. Jugovic nummer 4. Lukic igen. Nummer 6. Saveljic. Defensive på midtbanen. Og udmærket arbejde i venstre side af målscorer Peter Møller. Og så kan vi forvente et langt indkast til KB's Peter Frank. Og det stilles der op til. Og der er offside. Flaget i vejret med det samme. Niklas Molnar offside. ...17 minutter, der er så spillet nu, og behagelig dansk føring på 1-0. På mål efter 11 minutter af Peter Møller. Lars Jacobsen. Godt gået med Sten Nedergaard. Og så er bolden over linjen. Novak tilbage til målmanden Milojevic. Jugovic. Så slipper Ivic fri i højre siden og 2 mand med på midten. Igen er der stor påpasselighed i tilbage til danske forsvar. Klart. Så skal Peter Møller højst der. Jacobsen og Molnar offside, uden at det bliver. Fem mål er det blevet til for Molnar i 8 landskampe. Scorede 2 af de 3 danske mål, da vi mødte Jugoslavien i Aalborg i november måned. Der debuterede
dagens forløb eneste målscorer, Peter Møller. Har bolden der. Og han debuterer med at score. Han har endnu ikke forladt banen efter en landskamp uden at have scoret, Peter Møller. Ja, så er alle rykket med frem på banen. Derfor er det væsentligt at få forsinket Jugoslavernes opspil her. Uden af det. Savelic kaster indkastet. Novak. Frispark til Claus Thomsen, begået af nummer 11 Ivic. Godt og vel 20 minutter kan de se, der er spillet. Forløbig synes jeg, det lykkedes udmærket for danskerne at få spillet frem på jugoslavernes bane halvdel. Og frispark her til Morten Vikhorst, der skabte det glimrende oplæg til Peter Møllers 1-0-mål. Og her er der flere muligheder i den position der. Michael Hansen har et godt skud. Peter Frank har et dejligt venstrebensskud. Skuffes og puffes ind i muren. Og det var Michael Hansen, der fik fyret af. Og han er ikke dømt offside, Michael Hansen her. Der kom et linjevogterflag lang tid efter, at situationen var afviklet. Ja, det er for målspark så. Morten Vikhorst. Jeg synes, de flytter sig godt for hinanden, de danske spillere. Og ikke frispark, nummer 7, Jens Madsen. Lukic helt fri over i venstre side. Og jugoslavisk frispark. Og 11 her. Og målmanden Christian Jørgensen på sin plads. Og dansk frispark. Der tager bagud i det her. Der er klart frispark til Morten Vikhorst og kampens første advarsel. Det er nummer 8.
Demir. Men hvad med Vikost? Et fældet ret unødvendigt bagfra. Nej, Errol Demir, men han er på benene igen. Og forløbig arbejdet godt over i venstre siden. Morten Vikost. Og hjørnespark nummer 2 i kampen. Begge har været til Danmark. Målscorer Peter Møller, som sædvanligt søgende en position herinde omkring målmanden. Hjørnespark. Jakob Kjeldberg står lige foran ham. Det er Michael Hansen, der er ude at sparke. Det har de med nummer 4. Jakob Kjeldberg, der havde et hovedstød på overliggeren tidligere i kampen. Jakobsen. Bikforst i højre side denne gang. Nedergaard kommer med. En af de bedste Sten Nedergaard, da Danmark mødte Jugoslavien i Aalborg i november måned. Og ikke med mod i de seneste par kampe mod Bulgarien og San Marino på grund af en skade. Nu kommer han der Nedergaard. Og der kommer Michael Hansen igen og får ryddet op. Mye og flittigt arbejde med både defensiv og offensiv Michael Hansen. Der fører Jukovic. Nummer 11. Ivic, der var i luften, men de har ikke rigtigt endnu. Det er en alvorlig trussel for Niels Christian. Det skyldes en meget høj grad velorganiseret, veldisciplineret dansk forsvarsspil. Nummer 5, Mijalkovic. Der vælger. Så at sige, at alle jugoslaviske spillere kommer fra første divisionsklubber her. Der er ikke nogen hentet fra udlandet, men det er meget naturligt, fordi der findes faktisk i Jugoslavien en regel om, at man skal være 25 år, før man må skrive kontrakt med en udenlandsklub. Ivic. Jukovic. Jakovic, der tryller. Og svaret sprumtaber så en helt fri Ivic eller Lukic i venstre siden. Og Thomsen dækker af. Og får også taklet. Og får også frispark. Han havde hele tiden land at røre sig på, det her Lukic. Det er stillingen. Og vi nærmer os den halve time. 29 minutter. Napper, der spiller. Novak. Jens Madsen.
Ja, frispark til Michael Hansen, der spilles bagfra. Fra Lars Jacobsen til Vikhorst. Og laver frispark. Så kommer der en lille hævner bagefter fra nummer 5 Mijalkovic. Den kunne godt indbringe ham en advarsel. Dommeren dømmer jugoslavisk indirekte frispark, rækker armen i vejret. Evigt. Med på midten, her kommer Lukic. Og Novak. Man ser, der åbnes ikke rigtigt for jugoslaviske skudmuligheder. Derfor må de forsøge at drible sig ned bag forsvaret. Og der dømmer han formentlig straffespark, dommeren. Det er nummer 7. Lukic, der bliver nedlagt i feltet. Lad os se en gang. Det er, der gør det. Det er. Ja, det er. Ja, det virker ikke så forsætteligt, synes jeg. Fortsætter sit løb, Claus Thomsen, men i hvert fald jugoslavisk straffespark herefter. Så er der vel en halv time. Og det er ikke unaturligt. Vucevic, der foreløbig er den eneste, der har demonstreret skudstyrke. Skal der scores for første gang i denne olympiske turnering mod Niels Christian Jørgensen? Det er Vucevic's opgave. Nej, Niels Christian Jørgensen, en pragtfuld reaktion mere. Så han har stadigvæk holdt målet rent. Ikke specielt velplaceret spark heller fra Vucevic, men stor og hurtig reaktion af Niels Christian Jørgensen. Havde læst, hvor sparket ville komme, og fik kastet sig oven i købet uden at begå den normale ulovlighed med at flytte sig ind i sparket. Det er en nedergård. Og det er jugoslavernes første hjørnespark. Jugoslaver i feltet. Og også Claus Thomsen. Og bolden har for længst været over sidelinjen. Det er kun 4 reserver, jugoslaverne, og det har Danmark altså også. Betragtning af Per Fransen, og så har måttet melde fra. Og det er skadet på udskiftningsbænken. Jacobsen i luften. Peter Møller, målscoren. Fortsæt! Jutta! Her var Mjørsen! Gå! Madsen til Michael Hansen. Og straffespark helten Niels Christian Jørgensen. Kom. Hurtig reaktion. Jacobsen. Ej, godt spillet til Jens Madsen. Og Danmarks tredje hjørnespark. Efter 34 minutter. Kommer både Claus Thomsen og Jakob Kjellberg frem fra det bageste forsvar. Mens Madsen trækker tilbage her på banen, kan vi se for dække af for de to.
Nedergaard er trukket ind på midten, bliver der. Og Peter Frank ud og sparke igen med venstre benet ud af skruen indad mod mål. Vemmeligt for en målmand. Der er en glimrende skud af Michael Hansen. Fik det bekræftelsen på det, jeg talte om tidligere med hans fine sparketeknik. Fint sat skud af Michael Hansen der. Fik betænker sig i et øjeblik, fyrer løs og holder bolden vældig godt ned. Stabilis. Og jugoslavisk frispark. Det gik næsten også ud over. Det er Vikors der. Men det er heller ikke Peter Frank. Og det er Jakob Kjeldberg, der ligger ømmer sig her. En ganske lun forårsaften her i Beograd. Så de omkring 500 tilskuere, jeg har vel 500-600. Den næsten døde i skjorteærmer, selvom de ikke gør det. Det er Morten Vikors, som uden for billedet stadig får behandling efter sammenstødet. Og frisparket mod Jugoslavien. Han er på benene igen. Jokovic. Så igen er der lukket af for skud. Og så løber det hele ud i sandet. De har spillet vældig disciplineret defensivt, danskerne indtil nu. Så sparker Molnar. Ja, skal lige holde temperamentet lidt i ave, Michael Molnar. Han er den eneste i denne danske startopstilling, som hidtil har en advarsel. Og får han en til, kan han ikke være nede i de vigtige afsluttende kampe til juni og september mod Østrig. Vikors sparker godt af, og det bliver til målspark. Sparker bolden ind på benet af nummer 7, Lukic. Ingen tvivl om, at hvis Christian Jørgensen har fået en ordentlig portion ekstra selvtillid oven på sin straffesparksredning. Ja, Molnar lukker stadigvæk oppe på en chance, og lidt bag ham ligger så Vikors og Peter Møller, eller Jakobsen her. Så vælger. De er frustrerede, jugoslaverne. Kombinationerne lykkes ikke. De kan ikke rigtig finde ud af den danske opdækning, som ikke er i så høj grad mand til mand, men en velorganiseret zoneopdækning. Nej, Tom, du lille ryg på! Tom, søg! Nu er næsten! Nummer 3. Novak fra den lokale klub, Partizan.
11 Ivic. Og så er det Sten Nedergaard, der får taklet. Peter Møller. Det kost. Lars Jacobsen. Glemmer der stukket der til Peter Frank. Og så Molnar i højre siden. Den er for lang. Det som danskerne gør bedre end jugoslaverne er, at de holder godt på bolden, så spillere er i position, og medspillerne er hele tiden villige til at søge spilbare positioner. Det virker meget mere velorganiseret end jugoslaverne spillet. Det er et resultat af den taktik, der benyttes af træner Viggo Jensen og holdleder Kurt Berdych, når man forsøger hele tiden at holde nogenlunde det samme hold. Det er kun få udskiftninger fra gang til gang, der foretages. De kender hinanden vældig godt efterhånden, disse spillere. Madsen. Burde vel egentlig have frispark. Får det ikke. 5 minutter mangler der første halvleg, og altså dansk føring 1-0. Peter Møller og straffesparkredning af Niels Christian Jørgensen. Ivic nummer 11. Og så kommer skudmuligheden. Bolden løftet over det danske mål. Og nummer 7. Lukic. Et af de farligste jugoslaviske forsøg her i denne første halvleg. Men udover Peter Møllers mål her, nummer 11, og Danmark altså også haft et hovedsted på overliggeren bare 3 minutter efter Møllers scoring med Jakob Kjeldberg. Og så et godt skud af Michael Hansen, som målmanden klarede. Og Molnar kom op foran målmanden der. Peter Møller i luften. Og så skud af Jens Madsen. Nej, det rammer Peter Møller. Når ikke at flytte sig. Rykker godt. Og denne gang bliver der også fløjtet på frispark. Han er hele tiden i bevægelsen i Salmonner. Eller siger vi så Molnar. Gud af Peter Frank. Der mangler 2 minutter af første halvleg. En første halvleg, som absolut har været præget af velorganiseret, veldisciplineret dansk spil. Og med en fortjent 1-0-føring foreløbig selvfølgelig. Til trods for jugoslaverne og straffespark, som Christian Jørgensen klarede. Det er fornuftige ting, der er foretaget fra dansk side.
Jalkovic. Organisatoren Vucevic. Stolkovic her kommer fra Radnik i Nice. Både så sent som i lørdags 2 mål for sit hold, så de vandt 4-2 i den jugoslaviske første division. Over Biles Mostari, jeg kan lige se, at der er et halvt minut. Igen plus dommerens tillægstid på de par stop, der har været i første halvleg. Lars Jacobsen, Vikhorst rykker i venstre siden. Madsen, se hvordan han går i position efter at have afleveret, og igen gør han det i forbolden, igen fra Lars Jacobsen. Så mangler han lige en lille smule i at være i sin bedste form. Niels Madsen har plaget af mange skader inden for det seneste år. Igen Michael Hansen. Det er hvordan de hjælper hinanden, de danske spillere, og hele tiden en ekstra mand til at hjælpe ham, der måske kommer i knibe i en taklingssituation. Og her første halvleg så forbi fløjtet af den italienske dommer Pierluigi Magni. Og som sagt en meget fornuftigt og velorganiseret, veldisciplineret spillet første halvleg af det danske hold. Føring 1-0. Og kan det fortsætte på den måde, ja, så står Danmark virkelig godt rustet med henblik på kvalifikation til de olympiske lege næste år i Barcelona. Men lad os se, om det fortsætter. Vi kommer igen med anden halvleg om et øjeblik. Det danske A-hold havde overværet denne første halvleg. Der kan de spille lige sådan en overraskelse i kampen mod Jugoslavien. Ja, kan det godt gå ind og blive den overraskelse, som næppe mange tror på, som det danske A-hold i hvert fald har så hårdt brug for. Det har været aldeles fornuftigt i de første 45 minutter. Og ganske naturligt er der ikke foretaget udskiftninger på det danske hold. Jeg har heller ikke observeret udskiftninger på det jugoslaviske. Vi har heller ikke så forfærdeligt meget at byde på ude på reservebænken. Det er en målmand, en forsvarer og et par midtbanespillere. Der er ikke rigtig noget til at give styrke fremme i angrebet, hvor jugoslaverne har haft det svært over for Claus Thomsen og hans velorganiserede forsvar. Jens Madsen. Peter Møller, frispark imod ham. God første halvleg er nummer 6, Michael Hansen også, som hele tiden bevæger sig, hele tiden stiller sig til rådighed for medspillerne, og samtidig rydder godt op på midtbanen. Morten Vikhorst. Og så Niklas Molnar, men han laver frispark igen. Har faktisk lavet frispark i så at sige alle de nærkampe, han har været i imod sin opkasser nummer 2, Englaro. Men han bliver ufortrøden ved, og det kan skabe chancer både for ham og hans medspillere på et tidspunkt. Madsen, Lemon er set over til Morten Vikhorst. Michael Hansen hjælper bagved. Og Peter Møller er klar inde på midten. Jens Madsen er klar her. Nedergaard overlapper i højre siden. Og den har ikke rigtig adresse.
Lukic med Sten Nedergaard omkring, så der dømmes frispark til jugoslaverne. Sten Nedergaard frækt til Niels Christian Jørgensen. Vikost til Molnar. Vikost igen, og Molnar søger med det samme ind i en position inde på midten til afslutning. Masser af plads her til Jens Madsen. 3 mand har han inde på midten. Glimrende rygte der, Jens Madsen. Helt rigtig i den situation. Han er i fart. Helt rigtig at søge ned bag forsvaret. Og så ind til en af de 3, der er nu klar på midten. Det er dansk hjørnespark i kampen. Og som sædvanligt fra højre siden sparket af Peter Frank med venstre ben. Kender Jakob Kjeldberg og Claus Thomsen med fremme fra det bagerste forsvar. Og Molnar. Ja, laver frispark imod målmanden. Mener dommer Manji. Og Molnar markerer, at han faktisk går efter den løse bold, så målmanden ikke får kontrol over med det samme. Lad os se situationen igen her. Der kommer Molnar. Og så har målmanden lidt besvær, men han har faktisk kroppen ind over bolden. Men dommeren skønner, at Molnar faktisk har ret. Og i hvert fald ikke givet ham advarsel. Som sagt, det skal nok lykkes for Mikkel Molnar, eller Miklas Molnar, selvom han ikke scorede mod San Marino, til trods for at Danmark lavede 7 mål. Men foreløbig er det blevet til 5 Miklas Molnar mål i til 8 landskampe. Og det er godt se ud, som om jugoslaverne vil have skiftet målmanden ud. Og Nikola Damjanic siddende på bænken fra den lokale klub Partizan her i Beograd. En klub, som har hjemmebane her. Men det giver det lige en mulighed mere for at få målmand Milojevic klar. Her har vi situationen igen. Molnar hætter fuldstændig rigtigt nedad. Og jeg synes faktisk ikke engang, han rammer målmanden, men det må han jo gøre, siden han ømmer sig så voldsomt. Og det markerer i hvert fald også Molnars specielle oppasser, Englaro. Det er vi en lille sluttet flok her på JNA-stadion her om stadion. Og vi får en udskiftning, ser det ud til. Jugoslaverne vælger at skifte målmand. Han står i hvert fald klar ude på sidelinjen. Laver nogle strækøvelser. Ja, Milojevic må forlade banen. Synladende med en skade oppe ved venstre skulder. Molnar hænder undskylde, at han ramte ham. Nej, han er ramt i hovedet, til det ud til. Og tydeligvis grågik. Og det vil sige, at Damjanic kommer ind. Nikola Damjanic. Det er kampens eneste målscorer indtil nu. Nikola Damjanic fra Partizan i Beograd. Du kan næsten høre det på de få tilskuere. Det var egentlig kendte.
Lukic i venstre side. Forsvaret er på plads foreløbig. Og et vildt skud af anfører Djokovic, nummer 4 her. Ja, han har ikke haft tid til at varme rigtigt op, Damjanic. Det er den første kamp i Aalborg mellem Danmark og Jugoslavien, den som Danmark vandt med 3-0. Fik jugoslaverne spiller udvist meget hurtigt. Han måtte gennemføre det meste af kampen med 10 mand. Og han er, selvom han har overstået sin karantæne, slet ikke i truppen med Irak, som han ved. Frispark af Lars Jacobsen imod Djokovic. Så er han igen Djokovic. Skygge sig Michael Hansen. Nedergaard kommer i luften 2 gange. Madsen. Vucevic. Jalkovic. Vikors kommer i luften og laver frispark, trykker Stoljkovic ned. Og frispark lige uden for frisparkfeltet. Lidt ubehageligt sted. Altid for et forsvar. Og ikke mindst for en målmand, som er nødt til at få dannet en mur, men meget ofte så ikke vil have et frit udsyn. Det er helt holdende Christian Jørgensen, der bestemmer, hvordan den her mur skal placeres. Lad os se, om det så skal lykkes for Vucevic denne gang. Brændt straffespark i første halvleg. Nu er formentlig manden, der skal sparke dette frispark. Nej, det blev det ikke. Det var et anfører Djokovic med et klokkerent frispark. Og efter 10 minutter bringer balance i regnskabet. Ingen chance for målmanden Christian Jørgensen. Der i forvejen næppe ser bolden de første meter. Det er klokkerent sparket lige der, hvor der var hul. 1-1. Og så kommer disse minutter, hvor det danske hold virkelig for alvor skal vise, at der er format over det. Nu gælder det om at bevare roen, ikke gå i panik på grund af en jugoslavisk udvisning, eller udligning. Ja, udvisning var det også tæt på måske her. Og en hævnagt, ja, han får advarsel. Målscorer i Djokovic for denne hævnagt imod Lars Jacobsen. Kampens anden advarsel, Demir fik i første halvleg, midt i første halvleg. Og så her Lars Jacobsen laver frispark der. Det er helt klart. Og så bliver han sparket over venstre ben af Djokovic. Korrekt advarsel til målscorer og anfører Djokovic. Men også korrekt af frisparket af Jugoslavisk. Lars Jacobsen. Ja, han har set derovre i venstre siden, og her kommer Vikors. Og fremsvinger Jørgensen. Specielt type, synes jeg, Morten Vikors kan virke lidt kluntet med sine lange ben, men læg mærke til, når han først er i fart, så er han faktisk kolossalt hurtigt. Peter Frank ude og sparker også fra venstre side.
Nej, det er det nu ikke. Det er Peter Frank nemlig. Frispark. Indirekte markerer dommeren. Jeg rækker armen i vejret. Heller ikke, hvis den går direkte i mål, uden at have rørt andre undervejs fra sparkeren. Og det er Vucevic, der står i bolden, og Jukovic også. Der kommer skuddet fra Jukovic igen. Et kanonskud. Han fik ikke mange affyringsmuligheder i første halvleg af Jukovic. Der blev der skærmet godt af, inden han kom på skudhold. Og nu har vi 2 eksempler på, hvor godt han egentlig sparker. Roligt spil af Peter Frank der. Fornuftigt spil. Vikors. Og Jakobsen søger en position, bliver spærret. Kommer til gengæld Peter Møller. Som også kan virke tung i det, ligesom Vikors, men som også er hurtig, når han først er i gang. Han ser ud til at gå en rivende udvikling i mødet som fodboldspiller. 4 landskampe har scoret i alle kampe. Og det er indkast af Peter Frank. Udløser jugoslavisk omkast. Ivic. Nej, han får fat i bolden. Tæt på et strafspark ned og går. Og så Molnar. Peter Møller er med ham inde på midten. Han skal nok lige have den ene af disse jugoslaver viftet væk i hvert fald og få frispark. Lynende hurtigt på de første 2-3 meter, Niklas Molnar. En herlig næse for målscoring. Michael Hansen med nummer 6. Peter Møller med bolden også. Sparker godt til den venstre del. En solid ankermand nummer 15 i Jalkovic i det jugoslaviske forsvar. Også her fra klubben Partizan.
Molnar er alene fremme med 2 forsvarere med Jalkovic, den ene der. Han har det meget vigtige for en forward, Niklas Molnar, og han kan lide at gå ind der, hvor det faktisk går ondt. Godt. Har ikke noget imod de hårde nærkampe. Det er Nedergaard. Og så er der scoret igen. Denne gang Lars Jacobsen, der var fuldt med frem. Peter Møller så ud til at skulle have chancen, men Lars Jacobsen var fuldt godt med frem, og Danmark foran med 2-1 her efter 18 minutter spil. Lottelse i det jugoslaviske forsvar. Og Lars Jacobsen scorer sit første landskampmål. Det er Morten Vikhorst, det er Peter Møller, der er lige ved at nå den, og så godt set af Lars Jacobsen, der har gjort det aldeles glimrende som reserve for Per Fransen. 2-1, hans første landskampmål i hans 5. landskamp. Og som de kan se, små 18 minutter spillet. Og det er et godt rimeligt tidspunkt at få scoret på 8 minutter efter den jugoslaviske udligning. Og jugoslaverne faktisk har sprudlet af selvtillid, og det er ikke usædvanligt, at man ser det hos jugoslaviske spillere, at de skal have medgang før det begynder at gå rigtig godt. Vi fik en dansk advarsel for første gang i kampen til Jakob Kjellberg. Og det er frispark, han begik her. Det er hårdt dømt, det er frispark. Men dømt er det. Hvor der kæmpes 3-4 mand prøver at hjælpe hinanden på det danske hold. Og så Michael Hansen. Udnytter sin fysik godt der. Lars Jacobsen, Michael Hansen igen. Bare lidt flyvende tackling, der kom der. Vikhorst. Thomsen går godt med frem. Og det trækker op til en jugoslavisk udskiftning. Det skal nummer 8, Demir, og erstattes af nummer 13, som hedder Milicic, Lobodan Milicic. En mere offensiv spiller på midten af banen. Molnar hele tiden, synes jeg, i kamp med 2 jugoslaver, fordi han ofte ligger alene fremme. Ja, han får bolden alligevel. Jeg kan se,
se, at der på måltavlen her på stadion står, at det er Per Fransen, der har scoret målet, men han har faktisk siddet udenfor lige fra starten af kampen, og hele tiden er afløst af Lars Jacobsen. Fransen og franske Lille har været plaget af en rygskade, og så sent som under opvarmningen tydede alt på, at han skulle spille alligevel, men han har altså meldt fra åbenbart i omklædningsrummet, inden spillerne gik på banen. Og det har altså givet Lars Jacobsen afløser chancen, og den har han udnyttet. Her har de ham igen. Og gjort det aldeles så træffeligt på den danske midtbane, og altså scoret sit første landskamp-mål også. Michael Hansen. Og 2 mand inde på midten. Både Molnar, og her kommer Vikhorst, men også Peter Møller er derinde. Det er Peter Møller og Vikhorst, og så lige hen over hovedet på Molnar. Madsen finder den Finn Nedergaard, går med ham i højre siden, overlapper. Det binder en forsvarer, om ikke andet, selvom han ikke får den. Lars Jacobsen, bandespil med Nedergaard. Masser af plads til organisatoren Vucevic. Forbi Michael Hansen. Stolkovic. Og her den nye mand, Milicic. Og en lille forskrækkelse til det danske forsvar. Nummer 2 fra højre, her er træner Viggo Jensen. Nummer 1 fra højre, holdleder Kurt Bertelsen. Det er efter en tidligere landsholdsspiller, Jørgen Rasmussen, som også er i komiteen omkring U21-holdet. Lidt tjusket af Lars Jacobsen, men dommeren mener, der er hånd på bolden med Jugoslavien. Nummer 13 her, Milicic. Peter Frank. Og Niklas Molnar igen i år kamp med Englaro. Laver ikke frispark denne gang, Lars Jacobsen. Udmærket jugoslavisk spil her, og det er klart, at der bliver lavet frispark mod Michael Hansen, og som ender også af Morten Vikhorst. Nu skal vi jo altså passe på. Han fører Jugovic igen, men det ser ikke ud til, det er ham, der skal sparke. Han står her med nummer 4 på ryggen, nærmest kameraet. Det er Vucevic i stedet for. Det er også elegant, må man nok sige. Et super skud af Vucevic, som man troede skulle sparke før. Ja, hvad i alverden er det, der sker, siger det Christian Jørgensen. Det er 2 pivende frispark, der er nattet forbi ham. En meget, meget flot sparketeknik. Helt oppe i hjørnet, uden chance for Niels Christian Jørgensen. 2-2. Og det burde jo så lære det danske hold, at man skal passe på med at lave disse frispark inden for en halv meter fra strafsparkfeltet. Men ærgerligt for det danske hold, som helt har domineret på det seneste.
Men okay, så kan man sige, at 2-2 stadig er et godt resultat, hvis det kan holdes for det danske hold. Det er et meget stort skridt på vejen mod olympisk kvalifikation. Så vi så sidst jugoslaverne udlignede, hvor meget selvtillid de lige pludselig fik, hvordan spillet tempo blev skruet i vejret lige ind til det danske føringsmål. Militært. God dribling der. Og dårligt skud. Fornuftigt spiller Sten Nedergaard. Han har faktisk været hele vejen igennem. Fiksede afleveringer. Claus Thomsen. Madsen, Molnar. Han skubbes lige i afleveringsøjeblikket, Niklas Molnar, og derfor bliver hans aflevering til Lars Jacobsen en lille smule upræcis. Morten Vikhorst. Og der kommer Milicic og spiller bolden fra ham stille og roligt. Stolkovic til venstre side. En kæmpe chance til Ivic. Utroligt, at han ikke var den overstregen. Hvis Christian Jørgensen er passeret på det tidspunkt. Lukic var det nummer 7. Nej, det er Ivic. Og det trækker op til. Vi fik en dansk udskiftning. Og her kommer måske det tredje danske mål. Vikhorst. Nej, han kan ikke komme igennem. Og heller ikke frispark eller straffespark, som han håbede på. Den danske udskiftning, vi fik Lars Jacobsen. Kampens anden danske målscorer blev skiftet ud med Christian Lønstrup fra B903. Der debuterede mod San Marino. Gjorde det godt. Og nu er kommet ind som afløser for Lars Jacobsen her i de sidste 14 minutter. Peter Frank skal sparke. Vedit ćemo isto tribio. Ma kaki bre, kad milo onda go. Niklas Molnar i luften. Han er kolossalt flittig som ofte ene mand oppe i forreste kæde, Niklas Molnar.
Sten Nedergaard skal kaste indkastet her. Og alle forventer et langt indkast fra ham. Og så skal forlænge. Minutter mangler der denne ganske underholdende og absolut også fornuftigt spillet fra dansk side OL-kamp. Det vil være synd og skam, hvis ikke danskerne kan holde i hvert fald uafgjort. Det har de fortjent. Men lad os se, om kræfterne, om rutinen står til her i den afgørende fase. Militist. Luk. Thompson. Og her er det Christian Lønstrup. Peter Møller ligger til venstre benet, og det udnytter han perfekt. Ja, men det er en herlig type, denne Peter Møller. Der skal ikke meget plads til. Han ved, hvor han har målet, og den bliver lagt til hans venstre ben, som er favoritbenet. Og lad sig bedre for. Godt Peter Christian Lønstrup. Godt rykket af Peter Møller her. Han ved udmærket godt, hvor målet er. Han ved ikke, hvor målmanden er, men det er herlig udnyttelse af en god chance. Andet mål af Peter Møller. Og 3-2 til Danmark. Han fik sit store gennembrud, Peter Møller, i sidste sæson, da han blev rykket op. Vores yndlingalder på HB's første hold, og sluttede sæsonen med at have scoret 9 mål. Blandt andet i oprykningskampen mod B909, der scorede han alene 5 mål. Og nu er han oppe på 7 landskampmål i 4 landskampe. Det er en flot statistik. Molnar. Og Lønstrup helt fri. Og det var Peter Møller, der lige til allersidst fik snittet bolden også på stedet for Molnar. Danmarks 6. hjørnespark i kampen. Og altså føring med 3-2. Og så slutter også en fortjent føring. Peter Frank igen fra højre siden med venstre. Madsen spiller roligt til Michael Hansen, der er trukket ned sin bageste mand. Og Claus Thomsen er med fremme. 9 minutter skal stillingen holdes. Så er der taget et 7-meter-skridt på vej mod kvartfinalen for det danske hold om Europamesterskabet for U21 og måske også olympisk kvalifikation. Det er sådan, så i hvert fald semifinalisterne i kampen om Europamesterskabet er sikret olympisk kvalifikation. Molnar. Og 3 danskere. Den ene af dem, nummer 7, Jens Madsen, udnytter forvirringen i det jugoslaviske forsvar. De blev presset fra alle sider af en 3-4 danskere. Molnar en følt aflevering ind til hovedet af Jens Madsen, der scorer sit 3. mål for dette ungdomshold. Bum, hætter ned i jorden, og så snyder den fuldstændig den vikarierende målmand Damjanic. 4-2 til Danmark. Med 8 minutter igen. Igen et resultat af Molners flid op i forreste kæde. Aldrig opgiver han en bold, der er tilsyneladende uden for en rækkevidde.
Det var faktisk kun jugoslavernes andet hjørnespark i hele denne kamp. Og der mangler 7 minutter. Fortæller en helt del om, hvordan den danske taktik er lykkedes med at presse jugoslaverne langt fremme på banen, holde bolden inden for egne rækker så længe som muligt. Lukic. Det er mod Claus Thomsen. Og lad os så se, om Novak kan kaste lige så langt som Peter Frank og Sten Nedergaard. Morten Vikhorst fuldt godt med. Kommet i fart, og så er der tryk på. Jeg kunne godt have ondt Molner og få udbytte af sidste overarbejde med en præcis aflevering der. Milicic. Ivic. Vucevic. Og godt kommet ind og takle, det er Peter Frank. Og så kører han selv i venstre side. Milicic kommer imod ham. Peter! Og Molner. Dansk indkast er der støbt helt nede ved hjørnetaget, og man venter på, at Sten Nedergaard skal komme op og kaste det. Vi har ham her. Fint comeback i faren både på det danske U21-hold. Det er herligt at se, at spillerne på det danske hold, de er ved at spille det, de er bedst til. Spillet fremme på banen, ikke noget med at begynde at pakke sig ned bagi. Det skaber ofte forvirring. Hovedstøder Jakob Kjeldberg. Ja, han scorede et af målene mod San Marino netop på hovedstød. Scorede 2 mål for Silkeborg i denne sæson også. Fordi han kommer med frem i dødboldsituationerne. Se, hvordan driblingerne kommer på de rigtige tidspunkter fra de danske spillere. Her kommer et bredt frispark på et forkert tidspunkt for Vikhorst. Og det udløser også advarsel til Mijalkovic. Kasten skærer de 3 til jugoslaviske spillere. På det danske hold har Jakob Kjeldberg fået advarsel. Vikhorst op igen. Og den ligger ikke helt tosset for et højrebenspark fra Michael Hansen, der står med nummer 6 her. Til venstre af de 2 danskere. Eller Frank med nummer 5. Med venstre bensparker. Kun en 2-mandsmur foran Michael Hansen. Det bliver Peter Frank. Og så er der scoret igen. Og jeg er lige ved at tro, det var Peter Møller igen. Og så går han og taler om, at han skal have forbedret sit hovedspil. Det er perfekt hovedstød, det der. 5-2 til Danmark. Med 3 minutter igen. Aflevering der med venstre ben. Målmanden går forkert, og han kommer fint op i luften. Peter Møller. 5-2. Det er faktisk en udtalelse af ham selv, at han skal have forbedret sit hovedspil. Han scorede også på hovedet mod San Marino.
Der er fuldstændig opløsning nu, tror jeg, på det jugoslaviske hold. Den ene fejlaflevering afløser den anden, mens til gengæld danskerne stadig placerer sig godt for hinanden. Se, hvordan Sten Nedergaard er gået i position her. Og Jens Madsen kommer i position. 3 mand inde på midten. Peter Møller igen! Og stor redning af målmanden Damjanic. Han er derinde hele tiden, Peter Møller. Han er målner. Hele tiden truende forsvaret. Han lægger flot den aflevering. Og han kan ikke gøre meget bedre end det der. Michael Hansen. Ej, der er flere danskere end jugoslaver inde i jugoslavernes straffesparkfelt. Og et hornorkester har taget opstilling hernede for, hvor jeg sidder. Det må da være en hyldestandfare til det veloplagte danske U21-hold. Okay. Og så er den trævlet op, og så er vi 4 mod 4. Det er Nedergaard, Michael Hansen og dansk frispark. Man har ikke hørt dem hele kampen, men så her i de sidste 5 minutter. Tror du, de løs? Morten Vikos. Godt ryg der. Og der er straffespark. Dansk straffespark. Ser det ud til, at dommeren dømmer helt korrekt. Tager chancen med et hurtigt ryg, Morten Vikos. Og får belønningen. Og chance for et overbevisende dansk sejr. Kun den anden i historien over Jugoslavien i øvrigt. Et godt rykket af Morten Vikos, der lægges ned af nummer 5, Mijalkovic. Jens Madsen har scoret en gang til 4-2. Og der scorer han en gang til 6-2. Det er det aller sidste minut, vil jeg tro. Men det var noget af en Uriaspost målmand, Dan Janic kom ind til i anden halvleg. Det stod 1-0 til Danmark, da han kom ind. Nu står det 6-2. Men en stor indsats, synes jeg, det danske hold har ydet fornuftigt spil hele vejen igennem, har hele tiden arbejdet for hinanden, flyttet sig for hinanden, og der er så utrolig meget talent i dette unge hold. Og i og med, at de får lov at holde sammen, som de gør, træner Viggo Jensen, ja, så kan det blive til endnu mere. Jugoslaverne er bestemt ikke bare noget almindeligt hold. Det er faktisk på A-holdsplan i hvert fald en af Europas bedste fodboldnationer, og det burde også forplante sig på U-holdsplan, men vi har slet ikke fået lov at lege med i ret mange perioder af denne kamp. Det skal blive spændende at følge det unge danske hold videre frem, både til kvalifikationen til Europamesterskabet og forhåbentlig også, men jeg synes, at de olympiske lege har fortjent at få dette talentfulde danske mandskab. Og se, de vil bestemt også have medaljemuligheder i en eventuel slutrunde. Kampen er fløjtet af. Sprudlende dansk opvisning i de sidste kvarter 20 minutter. Og altså resultatet har de der. 6-2, og Danmark i en klar førerposition i kvalifikationsgruppen. Der blev scoret 2 gange mod Christian Jørgensen. Det var der ikke sket før, men den danske målscorer er nu så flot som 19-2 og ubesejret efter 4 kampe. Flottere kan det næsten ikke være.